Jeg tror faktisk, den der var den hurtigste. Læser I avis? Nej. Jyllandsposten skal genrejses. Hej. Hvor får I nyheder fra? TikTok. Det giver mig følelsen af at være på en ekstremt vigtig demokratisk mission. Men er jo det jo blind, hvis ikke man kan se, at det er svært. Hej. Du skal køre ind her, Marken, og jeg får lige en til at komme ned og lukke op. Ja. Jyllandspostens nyudnævnte chefredaktør er opvokset i Odense og student fra Odense Katedralskole. Men det ser ud præcis, som det gjorde dengang. Jeg blev så færdig i 2004, og det var så A-klassen, blev vi enige om. Hvor har vi mig? Jeg føler ikke, jeg er på billedet. Det er jeg jo ikke. Jeg må jo åbenbart have lavet noget andet vigtigt den dag. Jeg var glødende engageret i især gymnasieelevernes sag, og der fandt jeg ligesom et fællesskab i Enhedslisten og også i Socialistisk Ungdomsfront. Der er mange ting, jeg mener noget andet om i dag. Nok det meste faktisk. Her husker jeg i hvert fald også mange fester og sådan noget. Man bliver jo klogere med alderen, når man skifter meningen. Jeg kom da lige i tanke om, jeg tror, jeg kaster op ud på det her toilet efter en eller anden fastelavnsfest. Kan ikke få den her herover, så kan vi binde dem fast? En af dem, som var vidne til Mark Niel Geertsens journalistiske udvikling efter den røde tid på Odense Katedralskole, er Troels Mühlenberg. Han var dengang leder af journalistuddannelsen på Syddansk Universitet. Jeg husker, at hun havde et meget stærkt engagement. Hun var idérig og ekstremt engageret, og det var der mange af på sådan en journaliststudie, men hun på en eller anden måde, så kunne man ikke undgå at lægge mærke til, at her var en, der måske også havde noget særligt med. Der var også noget debat, der var noget politik i hende. Hvordan bruger I så nyheder? Altså, hvor får I nyheder fra? TikTok. Ja. Men hvordan ved I så, om det sådan er rigtigt eller forkert, det der kommer op? Så må man prøve at forholde sig lidt kildekritisk til det. Ja. Vi er ude i en opgave, der handler om at forklare folk helt forfra, hvad er kvalitetsjournalistik, hvad er troværdig journalistik, hvordan kan man bruge det hos os? Og vi skal også forstå deres vaner, hvis de siger, at vi er på TikTok, og vi ved ikke, hvad en avis er. At de var sådan, at Jyllandsposten er det en avis. Og det er jo lidt vildt at tænke på, at på så få generationer, der kan sådan noget forsvinde. Og man kan ikke tage for givet, at selvom Jyllandsposten har eksisteret i 152 år, at den så også gør det om 50. Det er virkelig noget, man skal slås for hver eneste dag. Men det er lige præcis det, vi skal have fundet en eller anden løsning på. Så det går jeg lige hjem og fikser. Ja. Hej. Den skulle bare no meetings. Jeg tror, vi skal en lille break ind i 5 minutter. Det er skide godt. Med kongens bog? Ja. Ej, hvor godt. Perfekt. Godmorgen. De seneste 5 år er læsertallet på Jyllandspostens papiravis faldet med 20%. Det tabte papir skal hentes digitalt. Det er ikke bare en redaktion, der lige skal ændre et eller andet. Altså, det er det hele. Det er annonceforretningen, det er abonnementsforretningen, det er vores digitale udvikling fra podcast til app til måden, vores hjemmeside ser ud på. Alt. Virker det ikke som en sag, hvor vi har brug for ligesom at samle tråden lidt? Netop forandringerne på Jyllandsposten og et budget 2024, der skulle strammes op, gjorde, at Mark Niel Geertsen, som konstitueret ansvarshavende chefredaktør, sidste efterår skulle gennemføre den største fyringsrunde i avisens historie. Jeg kan jo ikke bare sætte mig ned og sige, når man... Jeg synes, det er synd for de her kolleger. Jeg har ikke lyst til at gøre det. Det er jo ikke en mulighed. Hej. Jeg kan godt forstå, at du spørger, om ikke det var en svær opgave. Og sådan noget. Det var det jo også. Men når den er nødvendig, så er man nødt til at tage den på sig. Mark Niel Geertsen startede sin karriere som journalist på Information. Hun var også en tur rundt om politikken, inden hun blev leder af Jyllandspostens Christiansborg-redaktion. Hendes ansøgning til jobbet som ansvarshavende chefredaktør var... På 9 sider. Det er måske også bare rubrikken, der bliver meget hård, ikke? Altså, jeg følte det faktisk lidt som en pligt. Selvfølgelig også en kæmpe lyst til at påtage mig det ansvar. Ja, præcis. Det handler jo dybest set om vores demokrati og vores offentlige samtale. Og det er jo noget af det, som World Economic Forum også advarer imod nu, som den største trussel globalt mod verdenssituationen. Det er faktisk misinformation. Vi kan ikke løse Danmarks eller verdens klimaudfordringer, hvis vi ikke er enige om, hvad der er sandt og falsk, og hvad udfordringen er. Men det er det, vi skal tale om i dag. Det er de 3 emner. Et af de nye digitale tiltag på Jyllandsposten er den ugentlige politiske podcast, som Mark Niel Geertsen laver med avisens politiske kommentator, Niels Thulesen Dahl. Ja, præcis.
alle de der store historier, som virkelig ændrer noget, og som er så afgørende for, hvordan vores samfund hænger sammen. Jeg er helt sikker på, at der vil være behov for den slags journalistik. Det er mere det der med at få det pakket ind på en måde, så folk rent faktisk vil betale for det. Og jeg er egentlig ikke så bekymret for det. Jeg tror godt, det kan lade sig gøre. Okay, vi starter der. Jeg er sikker på, at Marken er et fantastisk godt bud på en af dem, der vil kunne få den her opgave til at lykkes. Det finder vi ud af.